Det er kommet frem, at hun er hermafrodit. Ja. Lady Gaga, I er med? Pokerface. Ja, det skal jeg da ellers love for, at du har haft. Vidste I det? Hun er hermafrodit, og hvis der sidder nogen i salen og tænker, hvad er en hermafrodit? Det er nemlig ikke det samme som... Altså, en hermafrodit er en, der er født med både mandlige og kvindelige kønsorganer. Og det er der, den skiller fra det andet fænomen, vi kender især fra Thailand, en she-male, men hvor der altså er bryster her og en penis her, men så er det overstået, ikke? En she-male, det er ligesom håndværkerhumor, det er pik og patter, men så slutter det også. Hvor en hermafrodit har altså både det ene og det andet, og det tredje. Og det gælder for Lady Gaga, hun har en diller, simpelthen. Ja. Også en diller. Ja, det skal man lige vende sig til. Det kan være, at der sidder nogle liderlige teenage-drenge, der har taget sådan en ordentlig maveplasker til hendes videoer derhjemme. Ja, forstår godt, hvis I føler jer krænket nu, men det er sådan set ikke det sjoveste ved det. Jeg synes, det sjove er, at hun har ikke benægtet det. Hun er jo blevet spurgt om det og sagt, ja, den er god nok. Og grund til, at jeg ikke har sagt noget om det før, det er fordi, at jeg tænkte, det er sådan en lille og meget ubetydelig penis. Ej, Lady Gaga. Det er det så ikke, for det er der ikke noget, der hedder. Det kan godt være, at det er en lille penis, men det bliver den fandme ikke ubetydelig af. Den vil afføde nogle spørgsmål, såsom, hvor tisser du fra? Er det begge steder på én gang? Kan du pisse over kors med dig selv? Og hvor foregår det henne? Herre- eller dametoilet, eller snupper du bare det, hvor køen er kortest? Og hvad sker der, når du bliver ophidset? Bliver den så mere betydelig? Kan der ligefrem komme noget ud af den? Kan du gøre dig selv gravid, Lady Gaga? Det er det, jeg vil vide. Den ultimative form for indavl. Og din søn er nødt til at kalde dig farmor. Og misforstår mig ikke, jeg synes, det er flot, at Lady Gaga har nosser til at stå ved, at hun har nosser. For det har hun jo også. Jeg kan vide, hvor ubetydelige de er. Det er da værd at tænke over. Det kan jo være, at hun har tænkt sig at få børn en dag. Ikke? Lidt sur for babyen. Det første, den oplever i livet, er at få sin mors klunker trukket hen over ansigtet. Velkommen til, Sønneke. Jeg vil sige med det samme, det er altså slet ikke, fordi jeg er fordomsfuld. Jeg synes, Lady Gaga skal have lov at have alle de kønsorganer, hun overhovedet kan slippe afsted med. Hun skal ikke sige, at det ikke betyder noget. Selvfølgelig gør det det. Jeg vil da gerne lige vide det, inden jeg går med Lady Gaga hjem en aften, ikke? Jeg tænker, hun skal da have et blæs i pomfritten, og kommer ned og tænker, det er spærret. Du skal skrive sangen op. Den skal ikke hedde Pokerface, den skal hedde Facepoker. Og så synes jeg også, at det er lige at presse citronen, at hun kalder sig Lady Gaga. Synes jeg, hun kunne have nøjes med Gaga. Det passer bedre til situationen på en eller anden måde. Hej, jeg er Gaga. Skridfreak. Ja, jeg synes, ligegyldigt hvor lille en diller er, så tæller den stadig. Ellers havde jeg aldrig fået den dom. Men det, jeg synes er interessant, ikke? Og det, jeg har tænkt over...